Jeg synes, det er vigtigt at være med i håndboldspillerforeningen, fordi at, altså, jeg har kunnet se gennem alle mine år, hvor vigtigt det er, at det foregår nogle ordentlige forhold. Der er hurtigt både unge spillere og egentlig også gamle spillere, der kan komme i klemme, både i hvordan kontrakterne er udformet i, og hvad man måske nogle gange går med til, når man er gode venner, og så hvordan det ender, når man lige pludselig bliver uvenner over sådan en kontraktperiode. Så kan man sige, mit primære mål at det er jo, kan man sige, den der standardkontrakt, at vi får sådan nogle aftaleforhold, der batter noget. Med håndboldspillerforeningen har jeg jo selv fået hjælp til mange ting. Altså, det har primært været både i forbindelse med landsholdsaftaler, der skulle indgås, hvor vi har kommet til rådgivning i min rolle der. Og så egentlig også bare almindelig gennemlæsning af kontrakter. Jeg synes hver gang, vi har haft nogle ting med sager med håndboldspillerforeningen, har vi egentlig fået kan man sige, god rådgivning. Og det har så specielt også været selvfølgelig meget i forbindelse med de landsholds, kan man sige, ikke konflikter eller forhandlinger, vi har haft i gang, ikke, hvor det både har været selvfølgelig varetaget af, kan man sige, håndboldspillerforeningen, men så også selvfølgelig, kan man sige, samarbejdspartnere via det, som har den nødvendige erfaring med det, og her tænker jeg selvfølgelig primært på advokater og lignende, ikke? Og vi har så godt også i en enkelt gang fået trukket lidt på noget kompetence hos fodboldspillerne, ikke? Så det har indtil videre har jeg kun oplevet det som fuldt tilfredsstillende. Jeg vil afgjort anbefale alle håndboldspillere at være medlem, hvad enten de næsten er amatører til fuldtidsprofessionelle, fordi man ved faktisk aldrig, hvornår man egentlig står og kan få brug for hjælpen, og nogle gange kan man måske allerede få brug for hjælpen, både via uddannelsestilbud og mange andre ting, så afgjort alle bør selvfølgelig være medlemmer.